Dagens video i den lukkede gruppe omhandler, hvordan vi giver hundene mod og mulighed for at kunne løbe som du de her ud på 230 meter ned af et slået grænspor over tre stier, over ned for enden en grøft og ud på marken og ud og finde noget ud i lyngtotten derude. Hvordan bygger vi det op på en god ordentlig måde og giver hunden selvtillid og karsen op på køleren til at kunne løbe de her 230 meter og tro på opgaven. Det er det, vi har kigget lidt på i videoen i dag. Ja, han spilder ikke tiden sådan rigtigt. Sekunder ned og 30 sekunder hjem, Butte. Det var godt, mesteren. Tak. Det var så flot.